Okay. Jeg har differentialkvotienten generelt, men jeg vil lige starte ved at tegne en lille graf. Og i den her graf, der har vi en funktion. Og den hedder f. Og på den her graf, der har vi også et punkt. Vi siger her. Og det er simpelthen x0. Og på det her punkt, der har vi så også en funktion selvfølgelig. På y-værdien. Y-aksen. Og den hedder fx. Og hvis vi gerne vil finde hældningen af det her punkt her, så bliver vi simpelthen nødt til at lave et lille hjælpepunkt. Og det her lille hjælpepunkt, det laver vi, hvad skal vi sige, heroppe. Og det kommer simpelthen til at hedde x plus h. Fordi så går vi simpelthen h til højre for at lave det her hjælpepunkt. Så det vil sige, at den forskel, der er her, den hedder h. Yeah. Og så laver vi også lige en funktion for den her heroppe. Se om den kan blive lige. Det kan den godt. Ja. Og den hedder selvfølgelig funktionen af x plus h. Yep. Og mellem de her to punkter, der går der simpelthen det, der hedder en sekant. Okay. Ja, det er smukt. Og den hedder simpelthen s. For sekant. Men det vi egentlig gerne vil finde, det var jo egentlig hældningen for det her punkt, der er her. Og det er jo sådan set tangenten, så den laver vi sådan der. Og den skærer kun et sted, hvor at sekant den skærer simpelthen de her to punkter igennem. Yes. Det var det for grafen indtil videre. Fordi så skal vi finde det, der hedder differenskvotienten. Kan I godt se mig herovre? Ja. Og differenskvotienten, sådan der måske. Differenskvotienten, det er faktisk vores delta. Jeg har helt glemt delta y. Nej! Okay, den forskel, der er mellem funktionerne herovre, den hedder delta y. Sådan. Det vil sige det her stykke her. Nå, det er godt, så det skal vi bruge herovre. Så delta y, den har vi her. Den dividerer vi simpelthen med vores h, som vi havde her. Og så får vi vores differenskvotient. Så det vil sige, den her minus den her, for at få den forskellen. Altså, vi minuser de to funktioner. Så det vil sige, den her funktion minus den der funktion. De to her. Divideret med vores h. Yes. Så det er sådan set for at finde differenskvotienten. Så dividerer vi delta y med h. Yes. Og så for at finde vores differentialkvotient, det gælder så, at hvis den her differenskvotient, den har en grænseværdi, der hedder 0 til h, så hedder vores differentialkvotient, den hedder f mærke af vores punkt. Så det vil sige, at differentialkvotienten for den her, den vil komme til at hedde f mærke af x. Yes. Og det vi gør, det er egentlig, at vi finder, vi vil finde hældningen af tangenten. Fordi differenskvotienten, det er hældningen af vores sekant, altså s. Hvorimod at vores differentialkvotient, det er hældningen af vores tangent. Yep. Så det vi gør for at finde differentialkvotienten, det er, at vi sætter vores h mod 0. Det vil altså sige, at den forskel, der er mellem de her to punkter, den bliver mindre og mindre. Så til sidst, så kommer de helt tæt på hinanden, og derfor så kan vi så finde vores tangent, og derfor er vores tangent altså differentialkvotienten. Jeg vil finde differentialkoefficienten, altså f mærke, når f af x er lige med x i anden. Og det gør jeg ved hjælp af tretrinsreglen. Og i trin 1, der finder jeg delta y, som er lige med f af x 0 plus h minus f r af x 0. Og det ved vi overfra her, det Emma har lavet med, at de to y-værdier, de hedder det her. Og så sætter vi hvert led i anden, så den kommer til at hedde x0 plus h i anden minus x0 i anden. Og så bruger vi ved hjælp af
hvad er det, den hedder? Kvadratsætningen. Der kommer hvert af de to ledser til at stå i anden, og så plus det dobbelte produkt, så den kommer til at hedde 2x0. Nu har jeg glemt at sætte h her. X i anden plus h i anden plus 2x0h. x0 i anden. Og så har vi stadigvæk vores sidste led heroppe, x0 i anden. Og så ved at reducere det, så kan vi se, at x0 i anden, det går ud med minus x0 i anden, sådan at delta y kommer til at hedde h i anden plus 2x0h. Og det var sådan set trin 1. Og i trin 2, der vil vi finde differenskoefficienten, og det vil vi gøre ved hjælp af delta y over h, og vi har lige fundet delta y hernede, så det skriver vi lige igen herop. Det var h i anden plus 2x0h, og det dividerer så med h, som står herovre. Det vil sige, at differenskoefficienten, det bliver, der kan vi se, at så h, de går ud her og her og her, sådan at det bliver h plus 2x0. Og i det tredje trin, der lader vi så h gå mod 0. Og det vil sige, at det her over fra vores differenskoefficient, der ved vi, at delta y over h, det er lige med h plus 2x0. Og det bliver så til 2x0, når at vi lader h gå mod 0. Og det vil så sige, at for vores funktion, som hed f af x lige med x i anden, der bliver vores differentialkoefficient, eller vores f-mærke, det bliver så 2x, som vi så har fundet herovre. Jeg har så bevist 3,1, hvor det er, at jeg skal bevise den her lige. Og som forudsætning har vi, at f x0 plus h minus f x0 divideret med h, at det ved vi, at det fører til f-mærke af x0, hvor vi ved, at 0 vil føre mod h. Nej, det er h, der vil føre mod 0. H vil føre mod 0. Og det samme det gælder for g. Som I kan se her har vi også en g. Og den hedder så gx0 plus h minus gx0 divideret med h. Her ved vi også, at det fører til g-mærke af x0, hvor vi igen ved, at h vil føre mod 0. Og for at udregne det her, så ønsker vi at finde differentialkoefficienten af f plus g, og det gør vi ved at udregne differenskoefficienten. Og det kan vi lige tage herovre. Den siger vi så starter vi med at plus f og g, hvor vi så først tager det første led herfra, som er x0 plus h. Det minuser vi så med f plus g, hvor den igen så kommer til at hedde hvad? Så tager vi bare, som vi har herovre, x0 divideret med h. Og det vi skal til at finde her, det er sumfunktionen for f plus g. Så derfor så har vi her, så kan vi nu slå sum differentiationen op. Så den vil sige, kan vi stille det hele lidt pænere, så den kommer til at hedde f plus g plus h her. Og så plusser vi den igen med g plus h. Her har vi så det her stykke af vores funktion, og nu har vi sådan, hvor vi så siger minus x0 og minus gx0 divideret med h. Så her har vi definitionen af vores sumfunktion, og den kan vi så dele op i to brøker og gøre lidt kortere, så den kommer så til at hedde fx0 plus h minus f x0
h plus, så har vi en bryg her. Så kan vi lave endnu en bryg, som hedder så g x0 plus h minus g x0 divideret med h. Fordi heroppe ved vi, at den hedder lige med delta y divideret med h. Så har vi delt op i to brøker her. Og nu når vi har to brøker, så har vi også fundet to grænseværdier. Og vores grænseværdi, der har vi heroppe i vores forudsætning, at vi ved, at det her, det giver x0. Så derfor kan vi sige, delta y divideret med h er lige med f mærke af x0 plus g mærke af x0. Og her har vi så definitionen af differentialkoefficienten, så derfor så kan vi ved vores grænseværdi af den funktion, kan vi så undersøge vores differentialkoefficient, og den ender så med at hedde f plus g x mærke af x0 er lige med f mærke af x0 plus g mærke af x0, som egentlig er det, vi vil bevise, som vi også har herovre. Så det er bevis 3,1.